Hvad? Det der T, er du begyndt på TikTok? Ej, det mener du ikke, vel? Deadert's motivational speech. Guys. Ej, lad nu være! Whatever happens in your life, listen to this! Listen to this! I've been fighting with the demons in the monster tier! They were like, what? They were like, oh, dude, I'm dead! Oh, dude, pink face! I didn't let that get through me! Du har ret, bro. Du har ret. Jeg vil vinde resten af min games i dag på grund af det der T. Det lover jeg. Det lover jeg. Han har så ret, det der. Han har så ret, det der. Lige så snart du ikke tror på dig selv, så har du givet op. Det er så facts. Bro, hvor et af det her lane lige for mig. Ej. Ej, jeg bliver gabbet af Nanny. Jeg bliver komplet gabbet. Virkelig lækkert. Han kan ikke holde det. Kan han cancel med base? Manden kan ikke cancel med base. Sindssygt det her. Så når det var tid for et rename. Chat, ja eller nej, skal Europa Live Kiko renames? Jeg gider ikke at lyve. Du har lidt ret. Bro, er det ikke en ny account? Du får plus 24 i pisslow. Der er kæde her. Vi kan ikke spille her. Han er sgu død. Det er kæde, bror. Nice, varmt. Bliver jeg ganket, eller hvad? Jeg får en tippers i hovedet. Jeg ved ikke, om Annie flasher ind på mig her. Bro, virkelig, det der T, jeg givet mig sådan en helt ny. Han er sgu død her. Hvad laver vores hækkerum? Hvad laver vores team? Bro, jeg savner de der dage, hvor jeg kender ikke det der, når du står og børster tænder, så sidder du og smiler sådan, fordi du glæder dig til at vinde. Kan I følge mig? What? Han har tippet os igen? Okay, det er lidt crazy, det der. Det er faktisk lidt crazy. Hvorfor er det, jeg føler, at vores Hegelund spiller meget mærkeligt i forhold til, at han er så langt fremme? De der dage, hvor man legit står tidligt op for at spille League. De der dage, hvor du spiller League, inden du laver morgenmad. Jesus fucking Christ, må Gud være med mig. De dage, det var crazy. Det var helt unreal. Bro, de kommer aldrig tilbage. Nice. Er han ude her? Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe ham. Nope. Hvis du er nervøs, når du skal til at flytte, så er det fordi, det er for tidligt at flytte. Man skal have helt ro i maven, hvis du flytter. Så ved du, det er det rette tidspunkt. Man må gerne være lidt spændt. Men hvis det er sådan, at du sidder nervøs og sådan, sidder og tænker konsekvenser igennem og sådan noget der, så er det for tidligt. Altså, jeg er begyndt. Jeg ved ikke, at det er delusional take, men frokost er det vigtigste måltid på dagen. Jeg begyndte sådan at lave gourmet-frokost. I dag lavede jeg kartofler, stegt spidskål og tyksteisbøf til frokost. Helt unreal. Altså, jeg er legit sådan der Gordon Ramsay type shit. Vi snakker, hvor jeg står og hælder smøren ud over bøffen imens. Jeg føler mig, det altså, vi er ikke, altså, jeg ved sgu ikke, jeg går godt over at lave en restaurant snart. Altså, det er sindssygt. Hvad så, Flemming? Så kommer der til at ske lidt holddannelse. Se, det er derfor, jeg spiller lige til dag. Rate ham fra 1 til 10. Hellere vil sige til Kisuan, da du spurgte Emin til...
Jo, Kisuan er 10 gange større creator end mig. Åh, det er lort det her. Jeg troede jeg holdt. Hjælp mig, jeg troede holdt. Nej. Det er my bad. Ej, vores medfart troller jo. Ham der er faker. Vi venter lige lidt, men jeg skal 100% ind her. Kan vi lige få en... Jeg misser min dolve. Ej, nej. Det kunne have været big, det der. Det kunne have været virkelig big. Karsix er virkelig broken lige nu. Det der tank build er virkelig godt. Jeg tror godt, jeg kan tage 2F her. Hvad laver han? Jeg skal have 2F her, så er death cap. Josefine Simone er overrated. Yeah, said it. Ja, bro. Du vil stadigvæk knæppe, hvis du fik chancen, bro. Du, altså, hvad mener du? Du vil stå på knæ og tikke hende om det. Ikke det der nu, elsket. Ikke, så kører bussen. Nu kører bussen. Fuck, kom nu altså. What? The fuck? Hvis vi fik 1k hver sekund, vi kyssede, hvor meget ville vi så tjene? Hvad mener du? Hvad mener ham der? W spørgsmål, jamen jeg ved ikke, vi vil sgu da kysse i al evighed, bro. Det er jo en hjernedød kysseløn. Svar ham, jamen det ved jeg sgu da ikke. 3 timer, I guess. Hvad fuck laver vores Lucian hernede? Vi skal spille Baron her, spille Baron. Han er død i 17 sekunder. Hvad laver vi? Lad os spille den. Bro, hold on, jeg samler alle med. Sindssygt, det der farmor! Ej, var det clean det der. Se min ku på Annie også. Oh my god. Jeg kan godt lide det her play. Jeg har ikke gold dog. Lækker play det her faktisk. Lorteplay. L play. Det er lidt akavet, det her. Nej, jeg når ikke at Sonja så troller. Det er akavet, det der. Jeg kan ikke... Vent, please, de kan ende her. De kan actually ende her, altså. Bro, oh my god, de kan actually ende her. Vi taber faktisk det game. Efter den her performance. Ej. Hekka, hvad laver han også, bro? Hvad laver han? Nej. Ude de troller. Jeg taber faktisk det her. Jeg er så loser, skjul. Ja. Fuck det, mand. Jeg blev nødt til at... Godt mental. Let's go, boys. Hvad synes I om Marcus Otis nye podcast? Fuck, mand, dreng. Let's fucking go. Let's go. Ruller op i tater med en svane flæks. Fuck de andre streamer, du ved, jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af bordet kunne I køre for læs. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Rider nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, de andre ligner smølfer. Bitch!